Hej, Victor Axelsen her. Jeg vil gerne ønske jer et rigtig godt nytår. I 2012 synes jeg, jeg har rykket mig rigtig meget badmintonmæssigt, og håber på, at I har nyt at se badminton fra min side også, når det har været tilgængeligt. Og i 2013, der vil jeg rigtig gerne opnå endnu mere, end jeg har opnået i år. Jeg fik min første superseriefinale i det forgængende år, så jeg håber da på, at jeg kan tage steppet videre i 2013. Og hvis ikke, så skal jeg i hvert fald nok love, at jeg giver jer alt, hvad jeg overhovedet kan.